alle sammen. Jeg ved faktisk ikke, hvilken dag det er i dag. Og jeg ved heller ikke, hvor mange dage jeg har ligget herinde. Men i hvert fald, nu har jeg lige fået et plaster på, og jeg er blevet udskrevet. Så nu skal vi bare tage en taxa hjem, så det er jeg mega glad for. Jeg har stadigvæk lidt kvalme. Hej alle sammen. Nu er jeg kommet hjem. Jeg har lige fået noget aftensmad. Og det her, det kører faktisk ret fint. Jeg er stadig lidt snottet, og jeg har det ok fint. Jeg har lidt kvalme, og ja, det hele det går sådan. Men ja, nu skal vi i poolen, og lige, jeg tror ikke, jeg skal særlig meget i poolen. Jeg skal bare lige lægge på sådan nogle badedyr, vi lige har købt. Ja. Der så de i badet. Hej, Clara. Jeg har slet ikke set dig. Hej. Hej, som i dag vil jeg lave en gymnastikvideo. Og du kommer til at... Ja, lidt rundt. Lidt rundt. Nu kan jeg hoppe i badetøjet og få mig ned. Til pul. Nu er vi inde og kigge på tøj. Vi har lige været inde og spise aftensmad. Og vi er også på vej over til stranden, men... Du filmer derovre. Ja. Og måske også lidt mere... Ses! Hej allesammen, nu har vi været på stranden i en time, tror jeg. Og ja, nu er vi på vej til at gå rundt i den her by. Ja. Filmer du? Er det hyggeligt? Ja. Ja. Hej allesammen, nu er vi over på en restaurant og drikke noget varmt vand. Det skal være lidt sundt her. Ja, og så over på stranden, der tog vi en masse billeder. Og de billeder, dem kan I se, hvis I går ind på min Instagram-profil, ClaraHBG, så tjek nu. Hej alle sammen, nu er vi på ude på marken igen. Og ja, jeg er i gang med, at André har købt nogle ting, og jeg har købt ikke så meget. Bare lige, I skal ikke regne med, at jeg kommer til at lave et haul, fordi at jeg har ikke rigtig købt så mange ting, og det er ikke særlig spændende ting. Men ja, det var egentlig bare lige det, og nu skal vi tage på vej hjem. Jeg tror lige, vi skal få de der trampoliner, men ellers så ja. Så nu er vi kommet hjem, og ja, det var endelig det for i dag. Men ja, så ses vi bare i morgen. Hej allesammen, nu er det morgen. Hej allesammen, nu er vi på vej ned ved poolen. Og som I nok kan se, har jeg 2 cm på. Men det var fordi i går, der havde jeg det så dårligt, så jeg ikke vloggede det meste af dagen kun ved stranden. Og derfor så filmer jeg ligesom 2 klip, det håber jeg. At I håber. Ja, det håber jeg også. Ja. Tror jeg. Ja, det skal bare være en helt normal dag i dag. Jeg er stadigvæk lidt syg. Hej allesammen, nu er der en dag tilbage, og ja, vi skal over i en vandpark igen, som ligger 10 minutter herfra. Og ja. Så skal jeg lige også spise morgenmad. Ja, det er det, vi skal, og vi glæder os sindssygt meget. Nu er vi på vej ind og hente vores mad. Tak fordi at... Hej allesammen. Nej, du skal ikke sige hej allesammen. Nu er vi på vej ned til poolen, og vi lige før, der var det, at...
lige før der sagde jeg, at vi skulle ned til det der badeland-agtigt. Men det har vi lavet om. Jo, vi skal måske. Ja, om aftenen skal vi, fordi at... Ja. Klokken 3. Ja. Nu vil jeg lige give et overview af poolen. Jeg ved godt, det er lidt sent, men det fik jeg lige lyst til at gøre. Gymnastiktricks. Det, altså her, der skal jeg faktisk rigtig have lavet en gymnastikvideo. Og det kan godt være, at jeg ser rask ud og har det godt, men jeg har det faktisk ret dårligt stadigvæk. Og jeg spiser heller ikke særlig meget stadigvæk. Og alt muligt. Jeg har det faktisk ikke så godt. Altså jeg kan godt klare en dag, men for eksempel når vi sidder og spiser på restauranten, så sidder jeg bare nærmest og er ved at ja, dø. Men ja, i hvert fald, jeg er rigtig ked af det, men i hvert fald, jeg skulle rigtig have lavet en gymnastikvideo her med fingeren. Jeg er rigtig ked af det, men det kan vi ikke. Hvis jeg ikke havde ligget på hospitalet, så kunne vi selvfølgelig godt have lavet en gymnastikvideo, men jeg er meget ked af det. For det tredje, så må jeg meget gerne lige skrive ned i kommentaren, om, hvad video, om der er nogle videoforslag. Fordi ja, det kunne være ret fedt. Men ja, jeg elsker bare at få videoforslag, for det så kan jeg lave i gang med her. Så ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige. Hej alle sammen. Nu sidder vi på restauranten og skal til at bestille noget mad. Ja, det var så lige restauranten. Og det, der skete nu, det er, at vi har lige været ude i... vi er lige i gang med at bestille nu. Men så skal jeg lige sige noget, og det er, at... Den her er... Piratgruppen. Ja, de små børn. Men ja, André, han har her for nogle dage siden, der havde han et kæmpe myggestik på, og det kommer lige ind her, et billede af det. Og nu har han ondt i øret, vi tror han har fået mellemørebetændelse, tror jeg det hedder. Så han skal så til lægen lige der, hvor vi havde tænkt os, og gå i badeland, så ja, det blev så også lidt bedre nu. Ja. Denne her, alle vores vejr, de skal altid være så mærkelige, men ja. Så, nu har jeg lige spist noget frokost, men i hvert fald nu er jeg på vej ned til poolen igen, og ja. Maden smager virkelig godt, og ja. Altså, nu er vi kommet lidt ind, fordi vi skal ud til det der badeland alligevel, fordi at André han har fået lidt bedre ører. Så ja, og det var mega sjovt i poolen. I har lige fået nogle klip ind. Fordi at, ja, der var sådan en speciel dag, tror jeg. Men ja, i hvert fald, det var det. Nu skal vi til det der halløjserland. Vi ses. Hej alle sammen. Nu er vi hjemme, og vi ligger og slapper af. Jeg sidder herude på terrassen og prøver at få lidt sol, men
Det går bare ikke. Jeg kan ikke få sol. Kun i hovedet på armen. Der er gysligt varmt. Det er meget højt. Ja. Det er sidste dag. Det er i hvert fald rigtig hyggeligt, og der er underholdning lige nu. Okay. Hey, hey, vi kan spille i vandet. Så lige noget. Hola. Hallo. Hej altså, nu skal vi ned og spise aftensmad. Jeg ved ikke helt, hvad klokken er, men ja, det tager vi, som det kommer. Jeg ved faktisk heller ikke, hvilken dag det er. Er det ikke mandag? Jo. Så vidste jeg det godt. Men ja, nu vil vi bare gå over og spise noget mad. Hej altså, nu er vi lige gået ud og restaurant med det her, det er restaurant. Hej sammen, lige nu der er vi på stranden, og det er rigtig hyggeligt. For eksempel... Åh, så er det lige. Hvis I skal på Mallorca, så køb dem her, de er rigtig sjove. Det er klar. Sjove. Affyring om 3, 2... Nu er vi kommet hjem, og vi står her, og hvorfor går vi den vej? Lige vise bagbadet. Okay, Andreas skal lige vise bagbadet, og... jeg må ikke sige over. Må jeg ikke sige øm? Hvad skal jeg så sige? Må jeg ikke sige over, eller må jeg ikke sige øm? Det er fordi, at... Ej, hvor er det flot. Tak. Det ligger den, dreng. Lækkerier. Men ja, vi skal bare op til vores hotelværelse. Er det hyggeligt at være her, far? Det er super hyggeligt, og jeg overtager vloggen her. Jeg må hverken sige og eller øm. Men det er sidste dag på Mallorca, og vi takker af mange gange med den her vlog. Og hvad siger André? Nej, det gør vi fast. Hvis det er min far, han sponsorerer vand. Vi sponsorerer ja. Det her hotel. Jeg vil også gerne lige sige noget. Så. Min far, han er chef på det her hotel. Vi ses i morgen. Hola, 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 hola. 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 Hola, chica. Hola. Undskyld over ø.